hvordan jeg kan dræbe. Smilet vokser, mens hun fortsætter. Det er egentlig meget enkelt. Det er for din skyld. Hun drejer hovedet og ser direkte på David. Hendes smil er bredt, men hendes øjne er tomme. Og nej, jeg har ikke tænkt mig at stoppe. Hvis en gnaver ser en anden gnaver blive dræbt, er det uretfærdighed. Hvis en rovfugl ser en gnaver blive dræbt, er det naturens orden. Vi tror, at vi alle er ens, men det er vi ikke. Det er enkelt. Lad være med at lukke øjnene. David står bøjet over liget af en mand. Som sædvanlig er han som kriminalbetjent iført et avantgardistisk skræddersyet jakkesæt med skjorte, slips. Davids opmærksomhed, der er fokuseret på det stærkt, kunstigt oplyste lig. Først undersøger han afdøde og derefter omgivelserne, altid i den korrekte rækkefølge.